Det var et andet ægtepar, der kom her. Tillykke med det, Esben. Hvad er det for en følelse? Det er fedt. Det er fedt. Det er super fedt. Var det... Det er simpelthen bare så varmt, altså. Jeg har sådan... skal lige finde mig selv igen. Var det drømmen, der blev opfyldt? Ja, det var en af dem i hvert fald. Altså, nu har jeg kørt i 10 år og været på landshold, og jeg har faktisk aldrig vundet dansk mesterskab, så på en eller anden måde, så er det jo sådan en ting, der bliver lige tikket af, ikke? Så det er fedt, helt sikkert. Og hvad med varmen? Den var der. Den var der. Må jeg komme med på et interview, Esben? Ja. Tilfreds? Ja, meget. Helt sikkert, helt sikkert. Jeg kan ikke være gået så meget anderledes, altså. Hvor mange år har du været med som triatlet? Det er mit 11. år, det her. 11. sæson. Og nu er du prydet med en rigtig flot medalje her. Du skal have en medalje senere for dansk mesterskab. Har du fået sådan nogen før? Nej, det har jeg faktisk ikke. Lige præcis det har jeg ikke. Og det er, ja, altså, det er super fedt. Men det er fedt. Hvordan har du ikke undgået det? Du har været i flere klubber, hvor jeg har været med til at vinde danske mesterskaber, men så har du ikke lige haft formen på det rigtige tidspunkt til for eksempel at komme i stafethold. Nej, men altså, der er jo det med eliteidræt, det er, at alle de andre, de er også rigtig gode, så man kan jo ikke, altså, nogle gange så handler det også lidt om at have en rigtig dag på det rigtige tidspunkt, og jeg har jo i mange år prioriteret internationale stævner rigtig meget, og det har gjort, at jeg ikke har sådan rigtig prioriteret de danske mesterskaber. Og det handler også lidt om præmiepengene til at få det til at hænge sammen økonomisk, når man kan tage det og sådan noget. Og det må man nok bare sige, selvom jeg synes, det er rigtig fint til deres stævner, så er pengene bare større i udlandet, og det gør, at hvis man gerne vil leve, så er man nødt til at prioritere det faktisk. Så jeg tror, der ligger en check med, er det 12.500 du skal have? Så det er vel ikke så tosset alligevel, men har du vundet større pengepræmier andre steder? Ja, det har jeg. Jeg synes, det er rigtig fint. Det er meget, meget fint. Jeg synes, det er rigtig fint, at det her stævne har taget et ansvar på sig for folk til at prioritere det her stævne, fordi det betyder rigtig meget for eliteatleterne, at de har en chance for at vinde nogle penge. Og så, altså, det er det, der gør, at det kan betale sig at prioritere de her danmarksmesterskaber. Og det er jo fedt, hvis de bedste i Danmark, altså ligesom kommer til danmarksmesterskaber, så er det ikke danmarksmesterskaber. Det må man jo bare sige desværre, at det har det ikke været i mange år. Så jeg synes, det er rigtig fint, at det her stævne ligesom har taget ansvar på sig. Tusind tak. Stort tillykke. Skal vi ikke give ham en hånd? Han ligger her helt fast.